Beste Erfolg, was wünschen Sie an die alle Livestreamer liefern morgen? Oh Gott, der Baum erlöst. Ich hoffe, die wäre ein Lied vor. Ja, mit Server. Ja, Augenblick. Ganz normal, ich kann mich nicht joinen. Ja, weiß, will ich joinen. Ja, hör mal, Markus. Weil mir war es doch. Ich bin in der Tiff-Fan-Bain. Ich will in der Lego-Bain. Nein, aber es ist nicht Minecraft. Ich bin mir war es. Steht in der Spielerlinie und mir war es. Fuck it. Markus, ich kann mich was bilden, Bain. So, ich kann nicht. Markus, wo habe ich mir war es? Markus, ich kann mich was bilden, Bain. Lego-Bain. Bestien, will ich dann? Nein. Bestien, ich lieh nu, wenn ich bleibte, so wäre gern. Denn er lohrt, denn du siehst. Nein, nein. Ich bin, oh mein fucking Gott, den Skill, okay, und Skill freut mich. Oh, warte, ich treib so. Du bist ja leicht. Ich bin ja leicht, Stimme. Das ist immer von der Leute, ist ja doch was auch. Was ist denn hier? Das geht ja auch jetzt. Okay, so Pef, das ist ja wie Lego bei denen, okay? Moski. Hast du gesehen? Ja, ja, Moski, der Video. Wer von YouTube? Du bekommst ja. Warte, Cashel, du zu. Ja, Bob, Räuber. Ich kann nicht zuhören. Was sie machen nun? Es gibt nicht ein Hoodie, mal gucken, wo. Mach. Ja. Was? Ich kann das mal. Dang, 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 dang. Was haben Sie die? Na, wie möchtest du nur Headset? Nein, Friedrich, wie ich das Spiel mit dir? Wo ist denn mein Keyboard nicht zu haben? Nein. Wenn ich glaube, wer du warst, dann kriege ich noch einen Schaden. Ja, weiter. Warte, gleich, dann bist du, ich habe noch so viele Teams. Ich weiß nicht. Ja, Gott, ich bin mit einem Team mit dir. Du machst du, ey. Ich habe einen Fan, los. Enough of the friendly fire. Ich habe einen Fan. Ich habe einen Fan. Oh Gott. Ich habe die ganze Brücke da ein. Das ist ein Three guys left. Ich gehe spielen. What? Lecker. Bella Wudu. Ich will ihn annehmen. Warte, fein du zu. Wie fein zu du denn da? Du noch den da, du zu. Ja, liegt. Was ist gerade? Hier, du kannst nicht mehr. Ich kann ja da. Liegt ja nicht. Ja, ey, warte, du bist. Jetzt geliehst du. Das geht nicht. Jo, das geht nicht. Wir können es eben holen. Da war irgendwie nicht. Oh. Ja, ich krieg mal wieder mal da. Komm, jump. Oh nein, wir sind. Ei, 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 nein, nein.
Har du godt slået de der tebasse? Men hvor? Sæt dig til! Dummy bug! Ja tak! Kan lige få en god en? Jeg har bare... Åh, nu har jeg også en. Jeg har ikke haft en eneste. Så jeg ved, hvordan der. Jeg var der. Jeg har en. Hvad er der døde? For mig. Ej, se, jeg skal på min, den her. Jeg skal på den her. Jeg arbejder. Helt ærligt, Markus, hvorfor dræbte du mig? Nej, det er det, jeg spiller galt ude på. Ja. Okay, lige må jeg dræbt 0. Prøv at sætte det hurtigt med den her, måske. Ja, så kan det gå. Der er du. Ah, nej, det er ikke dig. Okay, dumme bot. Ja, tak. Nej, tak. Jeg fik en, der var lort. Prøv, jeg kommer til at kigge på en skærm, som ikke mener. Hvorfor stjæler botten mig? Okay, hvis det er en, der kigger på en anden skærm, så må man jo gerne kigge på den. Nej. Jo. Jeg var død kylling. Jeg kan lige dræbe din kylling. Du må ikke kigge på min skærm. Du kigger på min skærm. Nej, du har ikke. Lad være med at kigge. Jeg kigger ikke på den. Du skal lade være. Fuck dig. Jeg vidste, du kom derfra, for der gik du før. Men det var ikke noget med at kigge på min skærm. Jeg har kun dræbt 17. Jeg har dræbt 7. Har du dræbt 17? Ja. Åh! Hvor er der igen der? Helt ærligt! Det var dig, der dræbt. Nej, du dræbt. Jeg må lige... Jeg må lige... Hold, man kan ikke gøre sådan noget, kan man ikke? Ja, yes. Nej, man kan ikke resette sig. Fuck dig, bot! Ej, Markus, der er en bot, der er højere level end dig. Hvad er så? Han er fanden gældig. Hvad er det, der lavede dig? Aner det ikke. Hvad er det, der lavede du egentlig? Er det dig? Nej. Jeg så, hvor du var. Det må du ikke. Ja, man kan se det på min egen skærm, men kan du ikke lade være? Så er der givet på min skærm. Så er der givet på min skærm. Nej, fuck, de har bare gode. Ja, det er sindssygt. Der er mange andre skærm. De har dræbt dig. 8 gange. Ja, mere gange end jeg har. Okay, okay, Markus, de har dræbt mig 29 gange. Yes. Mm. Du kan selv gå ind og kigge. Nu kører det bare. For dig. Er Markus, hvilken pistol har du? Jeg har den her. Nej, sådan en har jeg ikke. Nej, det er fordi, jeg lige har skiftet, så du har bare tryk G. Får du ligesom til mig. Husk, vi må ikke kigge på en anden skærm. Nu har jeg lige betalt kæbe. Nej, du har bort at dræbe mig. Og så kom du lige ved siden af. Du må ikke kigge på en skærm. Yes, jamen, du hørte, jeg var der. Hvordan du hører, hvor den gode bot er. Okay. Nej, vent. Dom, jeg er vel lige nu. Bare du lige hos mig. Lige hos mig. Skal du bygge, altså. Har du godt til samme våben med mig? Hvor er det, fordi jeg lige har været på en gang med mig? Klar. Ja. Aha. Okay, hvad er det lige? Hvem var det der lige kraft her? Mig? Jeg kunne høre dig. Ah, nej!
snap me. Well, you are trying to kill me. I'm trying to do a cheat gang. Cheat cooking. Yeah, but I didn't actually got it. That's why I have a holler. That didn't work. No, it didn't. There's no. You got him. I didn't shoot one. I got you one. Yeah. I can't hit the shit still. Yeah, I'll talk this. Oh, no. I know it. I did the dungeon seriøst. Sidst, vi gør den anden dag, jeg spillede. Hvor det var, jeg har skinnet på begge mennesker. Ja. På politi, der er, der har den selv skinnet. Oj, jeg skal auto. Jeg skal auto. Vi er auto. Fuck that! Nå, du var en faktisk til dig. Yeah. Nej, nu har jeg en. Fuck. Nej! Jeg kunne ikke dræbe dig. Jeg tror, jeg bliver stor og hoppe. Yes, han er så skidt. Ja, tak. Nu er mit andet yndlingsrum. Hvad er det? Hvor er det? Det her var dit yndlings. Jeg vil godt stjåle. Jeg tror, jeg ikke stjåle mit yndlings. Jeg skal have fred. Nej. For helvede også. Mark, du kan tage på dem hen i siden. Det er godt. Åh. Jeg var der. Jeg ved ikke, hvor den gode bot er. Jeg ved ikke, hvor den gode bot er. Jo, du er. Åh, nej. Hvor er jeg så? Det var dig. Det var mig. Ah! Nu sidder man lige ved dig. Ja. Double kill. Er den bedste. Åh, okay. Jeg har 200 af dig. Ej, kill. Au. Skal vi ikke have flere minutter? Var dig, jeg død? Nej. Nej. Så vi kan flere minutter? Ja tak, nu har vi en tredje minutter. Skal vi have flere minutter? Jeg kan jo tage, at vi spiller. Ja, okay. What, det er dig der? Det er dig der flere. Nej, det er det ikke engang. Det er bare dig, der er lort. Det er dig, der er lort. Nej, det er det. Er det lige dig, der er nu? Det er mig, der er død. Fy da, Max, det var mig. Max, det er dig, der er den bedste lige nu. Vi skal godt tage, at du ved det. Død, dumme fart. Det her skal jeg have. Jeg skal have den her. Det er jo med kylen. Fuck. Ej, det var med dit yndlingsrum. Jeg hader virkelig, når man kan... Hvad? Nej, vent, hvad? Var det der, det der? Var det der? Så var det åbenbart. Det er ikke, jo, det var. Du må lige kigge på min skærm. Det gør jeg ikke, jeg kunne se, du var der. Men jeg så det kigge på min skærm lige efter. Okay, man må gerne kigge på den anden skærm, når man er død. Jo, der vil ikke. Pind er det, du må godt. Jo, når man er død, må gerne. Så må man ikke. Jo. Ah. Vi træder i min tur, men han Vi træder i min tur, men han er død. Og det er næste ske. Nu bliver du nærmere. Hvad var det? Det var dig. Hvad var det? Nå, du var en dum brød. Så var jeg. Så var jeg. De her bosser, de er lige gode, de er. Hvad? Fuck, de er gode. Man... Nej! Fuck ham. De var de pisse gode. Har du sat dem til, så de kan hacke? Det håber jeg ikke på. Vi får jo kun en hel job. Om der er en, der er død. Du ved bare, der er en her. Du skal ikke filme mig! Nej! Gør det bare! Det er jo da ikke.
Og du har en vest, du har dræbt 23, der er også en, der har dræbt 23, og du er død 20 gange. 20? Det er længere tid til. Hvad? Ej, Magnus, nu vil jeg gerne være politi. Nej, Bassen, du skal lige dræbe os. Nu er nødt til at starte for ned. Chabadadada. Nej, what? Det er meningen, det er fordi jeg... Så der bliver sådan her. Ja. Markus, kan du ikke prøve at være alle os imod bots? Nej. Hvad? Det kan man ikke. Ja, det kan man nok godt. Du skal sikkert lige på deres halsplads til. Hvorfor? Bare gør det. Hvorfor? Bare gør det. Spørg hvorfor? Fordi så rammer man en headshot. RIP. Nej, de der... Sådan, nu har vi 60 minutter. Har vi så ikke en halv team? Vi har en team. Så kommer du på mit hold. Hvad må du på mit hold? Nej, det er hvad kan man være derinde? What? Ej, what? Ej, what? Men hvad er han? Jeg kan det, please. Man kan se dig. Prøv at se. Ja. Man kan se dig. Nu må du ikke kunne skære det. Ej, Max, jeg tror hele tiden, jeg er på røverholdet. Jeg tror ikke, jeg var 10. Åh nej, nu ved jeg, hvor der en er. Jeg vil også godt være dig. Nu er jeg bare det. Er du død? Okay. Nej. Held og lykke. Du kan aldrig finde mig. Du kigger ikke på min skærm. Nej. Du vil lige være kigge på min skærm, jeg så det. Men fat, når du har ham. Rip ham. Min skærm. Nej, jeg går i vej. Jeg skal ikke se, at jeg vil gøre mig. Ej, den havde også en afhøger. Jeg er stupet. Ah! What the fuck? Ah, se, jeg har det her skin på. Fuck, det er fedt. Ej, hvor snød du har det skin. Ja, tak. Men... Helt ærligt bot. Det er ikke mig. Jeg sagde helt ærligt bot. Jeg kan ikke have det der auto-udvå. Bum. Det er godt et. Jeg ved, hvor der er en. Jeg kan se på hånden. Max, du kunne sige, jeg er en af skuden. Nej, du får! Nej. Det var dig. Fuck dig, Markus. Fuck dig. Er det ikke fedt skin, jeg har? Prøv lige kigge. Nej, det er ikke. Er det ikke fedt skin? Når du egentlig skabte den. Du skal ikke kigge! Så sagde jeg, at du kigge! Skat på match. Du var fandme flot. Ja. Nej, det var jeg. Du kan fandme komme op. Du var først. Ja, godt, jeg var den første, der døde. Godt, jeg har det her lortevåben. Ha, ha. Det er mig. Du er den ene, der bruger du. Ja, det er mig. Okay, Marcus, han prøver dig til. Nej, det er sådan. Jo, hvad er det? Åh, dobbelt kæde. Jeg kan også finde ud af det. Lad nu være med røg til mus og hælde så meget. Du røg til mus. Jeg kunne et liv, jeg har kunnet et liv. Ja, hvordan? Jeg sagde, at jeg havde kunnet et HP, så dræber en bot. Fravej. Tør jeg virkelig at gå igennem? Ja, det tør jeg. Åh, det turde jeg. Død. Død. For mig. Det er så
Ready? Watch it like that. That's a bad guy. Yeah, attack me. I'm doing that. Boom. Yeah, I had a bad guy in the stacks. Stop that. Don't mind. Yes, sir. Stop that. Like what? Any woman, yeah, bro. Bring me bomb. Bring it. But I know all the hardest in it. I feel like shooting something. And it's there. Maybe what the wine have. Oh, no. You can just sit there. You can just sit there. What? What are they? What are they? No! Lord, no fire and egg. I don't know what I'm saying. There ain't any cool. Two skate kick! Go ahead, leg! Imagine before we went A for one. Night. Don't! Then. Do you do? Yeah, do that. Fight time! No, wow, you're so goodness. I beat a shot. Yeah, yeah, it's a live stream. It's a lot of live stream. No, yeah, but did I fight? Okay, yeah, fucking bot. You know. Oh, yeah. Oh, boy. Yo, let's make the hell to butter. Oh, butter. Oh, yeah, that, yeah. Oh, butter! Nice. Oh, you have an heavy. You like an egg, bro. You have an egg. Nice. Ding dong, dude. Yes. We are on toy hobby. Nice. Fuck that. Yeah, but tell me. Let me go and spread my leg on my rope. Scrub salmon, Robbie. I could toy hobby. Whoa, never did. You had to slam up to my butt kick. Drop kick and spot me. What's it doing? Right. That's the last one. Can I hit the F here? Yeah, you can, man. Ow! I'm gonna die. Trigger, trigger. Now, I have a load of them. Yeah, load of them. Oh, I don't know where to go. That's how you farm. Nah, I just want to come here. I give you. They give you. They give you. They give you. Where? Ah! They were going on. Fick my headshot. Yeah. Yeah, talk. I know how you're in. No, dude. No, it's over. Oh, no. Let's get off there. Fuck over here. Yeah, you're again. Oh, no. Nine. Hey, you're buying me. So, we're buying. Okay. Mm, okay. So, I'm on it. Nine! Mommy, time out. Well, make it good. Just get in the table. Just get so old for the fucking Mongo. Marcus, I'm main on it. Marcus, stop. Marcus, I'm main on it. Nous la nouvelle Europe. Ah! Don't tell me, bros. Je sais, il y a grand chance. On se gagne un gagné. Voilà. Do we turn? Yeah. Any higher the earnings from? Yeah. In the game. So what's man do like that, make him scam? Yeah, key guy put in scam. He said, well, I'm gonna die. Give it to them.
Mhm. Ich hoffe, die dumme Hände. Mhm. Nein, die Typen haben den Lobby, ja. Ach, du Mäuung. Ich schau, die für die Hand, geh! Ich wollte sie vom Stern, muss man gut sie Stern. Und der Joa fängt mich! Guck dir. Oh nein, ja, du ein! Dann nur war mir hoch. Limol. Ja, war ja. Aber der Mistol war da, aber. Ja, Kuhhörer! Aha. Ja, der Kuh, ja. Du robber ihn, ganz schön. Nein, nur Kuhhörer. Nö. Ich bin gerade so, ich lege dir mal ein bisschen los. Ey, na, du kommst nicht hin. Okay, gut, ich weiß, ich kicke. Ich gehe jetzt ganz schnell, geil. Ich bin jetzt nicht gehört. Ich bin sogar oben, du. So, geh du weg. Das ist schon heute mit dem Computer. Stopp! Ja, Robert, ne? Nein, du bist nicht dann. Endlein mit N. Ich kann spielen rein. Jo. Das ist kein Spiel Lego Bandy. Ist geil. Jetzt hat Markus. Nein! Oh, Zeit. Aber wenn wir selber. Das geht dann mal. Okay, ja, gehen. Men jeg kan gøre rart. Fanny her, boom, bam. Nej, det der kan jeg ikke spille. I did wanna rally, rally, rally with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I... Det er så godt at kigge på her. Nu? Nej. Jo. Nice text, man. Epic Games switched the team commanders. First blood. You're like most of them. Hello, can you hear me? Yes. No. Please switch your team. I'm going to go to the next one. Så hold op med smask. Det er jo så fede. I think I did the driving part. I don't wanna wally, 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 double it. I don't wanna get. Sing it! Hey!
Ты знаешь, как будет копить? Multi kill. Shit, uh-huh. Yep.
spawn egg. My gun is even connected. Dominating. No, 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 What? Did I? Yeah, keep stealing from me. Baba, get my Baba. Play. My history. My present. And my future. Play. First blood. Multi-kill. Dominating. I said that Peter's so support, you know. I'm just gonna level here illegal and check in. Boy, I'm deep flying the line. I think I'm a little boy because here in YouTube can make it. So, never. Am I? I'm giving this to you. Just gonna be here, you know. This one too. What a kind of this? Oh, yep, so I took the computer. Let's stop it, come on. Headshot. Er det dig? Ja, det er mig. Jeg har et hurtigt. Jeg ved. Tommy, hvad fuck laver du? Nå, er det dig?
Hvorfor så lavet man pige? No, please, no. What? Det gjorde jeg ikke, det der. Det var jeg ikke. Jeg har ikke. Jeg har ikke lukket den ud. Hej, man kan høre det. Thank you.
mig. Jeg holder dig selv, men jeg ser fucking ikke, at smiller det. Lad os få lort. Lad lort en spin. Jeg kom galt. Det er nemt, der er min Fortnite. Men det er bare bedre. Du ved ikke, om fik dig. Jeg kigger dig rigtig med. Det gjorde jeg ikke, det der. Are you fucking kidding me? Se, vi stiller mig der. Hvad? Hvad er det? Hvor er folk henne? Jeg gider ikke! Det gjorde jeg ikke, det der. Jeg kan ikke mere, chat. Det gjorde jeg ikke, det der. Are you fucking kidding me? Okay, ja. Der er der stjæler fucking i fucking videoer. Du skal ikke så at stjæle videoer. Jeg gider ikke. Hvem stjæler videoer? Men du skal ikke sidde. Please. Hvem stjæler videoer? Okay. Hvem? Om her Mads, ja, kan se dig på alle mine videoer. Med Fortnite. Med Fortnite. Det er ikke meget god. What? Tænk så godt, at han skal ligge. Er det faldet? Hvis det er dig, der er, så er jeg lige glad. Hvis det er hende, der er pige, så må hun gøre det. Så tjæler hun din video. Anna. No, how funny! Nej, hvor sjovt! Det er bare dig, der sidder og stiller videoer. Jeg håber ikke, det er hende. Ah. Se, der var en. Du giver mig hjørner. Lige her. Hej ven. What? Han så mig bare ikke. Klip det. En eller anden klip det. Det kunne være mega nice det der. Nej, hvor grineren. Ja, klip det. Ja, det må du godt. det var meget grineren. Han har slet ikke set mig. Han tænkte bare, nå, lad os lige sidde her. Thank you.
Alright. Skal vi vist lige. Yes, here we go. Hvad? Alright, det prøver vi igen. Okay. Chobada. Kom her så. All right. Yes, here we go. All right, det prøver vi igen. Det prøver vi igen. Det bliver. Gammel. Jo, man, du kan ikke. Hvad har du så, ser du henne? 177 syd. Nå, ikke det, jo. Nej, Jan! Lol! Lol! Jan sagde det. Nej. Ej, det skal klippes, det der. Jeg kigger lige. Ja. Nu må jeg sige, at vi sender bare vores kys afsted. Åh! Oh. Ind i huset, ind i fancy house. Jeg lukkede! What, jeg lukkede! What the fuck? What? Oh, that what? Dude, you have those. Ja, dog. What the fuck? Hvad skete det der? Jeg gjorde bare sådan. Åh, oh, jeg hælder den ind i fancy house. I'm running, boys. Vi hælder den. Kan ikke lige keep en busy, tak? Vi skal ikke søge selv fucking Anders video. Det tror jeg godt, vi har forstået. Hvad? Nej! Nej! Hvor er folkene? Fuck ham! Nu ser jeg ikke. Åh! Det er hende der. No. Døj så! No. Fuck ham, han er en bøsserøv! What? Kun du slå det af hende? For overblik. Vi skal ikke sidde og stjæle fucking Anders videoer. Er det fattet? Godt. Ja, måske. Jamen jeg får, man kan ikke få en kul. Det er muligt. Se hvor umuligt det er. Sælg den. Hvor fucking umuligt. Hvilken en kan du ikke få? Man kan ikke få knivet ind, det er umuligt. Nå, men jeg har fucking mange. Ej, det er umuligt. Jeg sagde, at jeg har fået den. Se, der er nogen, der er så heldige, at de får fucking. Jeg får aldrig en. Det kan jo godt være. Nej, det kan man ikke. Det er fucking umuligt. Jamen, og så har jeg ikke engang flere med. Se, hvordan kan han? Hvad? Men. Ja, tak. 180, mand. Det er fucking der lort. Nej. Hvorfor siger jeg competitive? Jeg ved ikke, om min masse er klar med. Men den smager fint. Har jeg lagt den her ude, jeg har? Jeg kan ikke lige bruge sådan. Jeg har lagt den ude. Jeg ved ikke, om vi skal så filme og starte op til at studie til at. Kom nu, fuck dem! Kom nu op med det lorteflag! Hvad skal vi lave? Hey, er der nogen her, der røver i tænderne?
Nu håber jeg ikke, den, der kommer ind og er mega irriterer. Du står kun her, Igor. Hey! Hey, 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 hey! Hey, hey, du! Fucking bitch, hey, baby. Lad mig høre dig sige, Is that my first few damage? Was that level you said? Okay. Oh, that's no. Yeah. Robert, was bist du denn für ein Level? Robert. Ja, nimm mal an, so voll ich keine Chance, bitte. Bitte. Xenjel? Wer kriegt denn, von wem bekommt man denn mehr XP? Von Dax oder von Robert? Da hinten ist er. Ich bin hinter ihm, wenn ich in Jail oder so bin, ich sterbe sowieso. Was hat das? Ja, guck mal. Lass uns im Jail treffen und dann. Machen. Ja, mal. Geht ihr wirklich ins Jail? Nur da kommen wir rein. Zwei Klingen. Dax hätte die Fight getötet, weil du gerade Jail wärst. Hallo. Soll ich verkaufen? Sag's. Was sagst du? Nein. Ich muss ja, okay, ich muss ein Level ab, wenn der Hausschreiber verkauft wird. Ich geh jetzt auf, ich hab keinen Bock mehr auf Dax. Dax geht mich die ganze Zeit und es regt mich ein bisschen auf. Also, immer muss ich Dax treffen. Immer der erste Gegner, den ich sehe, ist Dax, Alter. Ich hier so vor dir so eine Waffe. Musst du keine Waffe im Ritze holen. Fuck him! Egal wo ich bin, Dax ist immer da, Alter. Meine Dax. Robert, kommt man. Wie welches Level bist du? Irgendwas mit 765. Okay. Bald hat dich Dax eingeholt, Robert. Dann bist du nicht mehr Level 2. Dann bist du nicht mehr Level 2. Ach, ich hab wieder Dax überholt. Du stellst ein paar fucking Zelle, aber wieder. Das kann du echt nicht. Fucking. Ja, ich geht auch mal. Ich bin Mein Hilfe, mein Gott. Auf dem Bieb? Ja. So, der Fing. Der Pier. Så livestreamer Russian. Jeg bliver nødt til at gå om på. Ja, det er jo dig, jeg skulle efter. Og det er dig, kæmpe grund til. Fuld. Hvem er fuld? Nej, det var ikke fuld, det var gammel om. Ja.
Was war denn da der Markus? Ja, der Mann ist ja live. Hallo, vor 16 Credits. Wo denn? Fuck, ja, und der ist schon mit Tanz so live, dem Mann. Ich hab nur, ne? Ich hab nicht gehört, ja, ist gut vor 16 Credits. Na, ja, das ist lieb, Frau Peter. Was kommt da gar gut? Nun, ich geh gleich. Ich geh gleich, Stümlinger. Nein, der da ist ein Fliegen-Livestream.